Så er det mig og Kasper, vi sidder her igen. Og keder os. Ja. Lidt, måske. Ja, men det er meget sjovt det her, egentlig. Ja, vi hygger os faktisk lidt meget. Ja, okay. Du kom helt op på gul. Oh my god. Prøv at se, hvor højt vi kan få den op, og den er helt rød. Og så, oh my god. Oh my god. Hun blev helt rød i buksen. Nå, okay. Hvad skal vi snakke om? Det ved jeg ikke. Skal vi ikke hvad hvis den bliver... Skal vi ikke om godt, så den kan spole baglæden til Det kan vi gøre. Jo, det kan vi gøre efter jo. Fordi, så når vi gør det, så kan man jo ikke høre, at vi gør det, fordi vi siger og snakker om den jo, ikke? Hvad er det? Har du fået en iPhone? Ja. Er det da en fin iPhone? Jeg ved det. Egentlig, hvorfor sidder vi og snakker som om vi er hinanden, og det er jo et eller andet program. Det er rigtig nok. Nå. Men tilbage til vejret. Ja, på fredag Det er i dag. bliver det 39 grader. Og 34 grader om natten. Og lige nu, Nej, what the fuck? Det er sgu da Tornby. Det er sgu da ikke 39 grader. kunne gøre det ej. Okay. What the fuck? Kæft. 39 grader i Tornby. Jeg vil sgu da godt bo i Tornby. Ja. Skal vi se her. Skal vi se. Vi trykker lige der. Åh, du er god Peter. Eller, Nej, ikke engang. jo, nej. Synes jeg. Jo, Jamen, det er jo fordi, de bliver trykket ind der. Nå. Nu kommer sang. Men vi skal jo ikke have sangen vores videolog til ellers. Hvad? Vi skal jo ikke have sangen vores log, derfor så fucker den det hele op. Nå. Ej, nu bliver vi nødt. Nej, okay, det går nok. Ja, til. Men, jeg topper den lige. Oh my god, den kom helt op på rod. Nå. Farvel, vi ses næste 10 minutter. Hej hej!